Okay, velkommen tilbage, gutter og putter. I den andre fandme, der kan køre i dag, der spiller vi noget Overwatch. Oh yeah! Vi spiller noget Overwatch nemlig, og jeg spiller som Genji. Juhu! I har spurgt mig, om jeg ikke kunne spille noget Overwatch her på kanalen, så det er da det, som vi skal gøre. Jeg vil sige, at jeg så prøver Genji her, som jeg ikke er så forfærdelig god til igen. Jeg har ikke spillet med ham så forfærdelig meget, men jeg prøver. Ah, okay, der fik jeg ham ikke helt. Oh, der er en der. Åh, det er ikke så godt. Må jeg lige en. Ej, jeg fik næsten det liv der. Så kom der lige en Genji der og var ondt med mig. Jeg så ham godt nemlig. Det var det, jeg gjorde. Okay, men vi fik en. Det er der altid noget, kan man sige. Men jeg synes, Genji, han er virkelig sjov, fordi I kan se, han er 3 stjerner difficulty. Og det siger altså en del her. Hvor er det, de er henne? Der er en der. Okay, men så tager vi lige. Bum, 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 bum. Ja, ja, sådan der. Sådan der. Andre, nu skal de eddermame bare få smage fars kastestjerne her. Kom nu, skyd igen. Nej, det var ikke godt det der. Det var ikke godt. Jeg troede lige, at Hanzo, han ville skyde en pil, og så kunne jeg reflekte den. Det må jeg sige, det var dårligt spillet af mig. Og så kom der også lige en dubstep fyr. Lucio, tror jeg, han hedder. Men vi skal altså få attacket det her sted. Vi er allerede i gang med attack. Bam! Så er vi okay, nej. Fik vi den ikke? Hvorfor er det, de ikke... Okay, nu er de... Der. Hvad er det, du vil? Altså... Woo! Sådan skal det gøres! Oh yeah! Oh, der står... Okay, der står en Widowmaker lige deroppe. Og vi har en Ryan-ting der. Hvor er det, jeg blev skudt fra? Hvad? Det er deroppe. Det er ikke så godt. Der er ikke så meget liv tilbage. Vi fik Los A. Skal vi se, om vi ikke kan... Skal vi se, om vi ikke kan få Los B attack point. Hun står lige der. Kom så. Nej, jeg skulle have reflektet hendes. Kan jeg gøre det igen? Men skal vi se, om hun... Ja, hun er lige der. Nej, nu døde hun. Eller så, hvis hun vil... Damn. Der. Se, det er sådan, det skal gøres, det her. Sådan der. He dead. Okay, det var måske lidt dumt at bruge det på det. Men skal vi se. Okay, der er ikke flere. Damn, det var måske lidt dumt at bruge det der. Det må jeg måske ærligt indrømme. Skal vi se, om vi kan gøre det her? Nej, de står på. De står bare på vagt. Sådan der. Skud igen. Ej! Jeg troede, altså... Var der næsten. Okay, vi har kun fået dræbt 4, men vi har dog en guldmedalje i Elimination, så det er altid noget. Men hold op. Okay, måske vi skal skifte karakter her, fordi nu skal vi ind, hvor de står rimelig tanket op og kan beskytte. Så det kan være, at vi skal skifte til en helt anden. Men who knows, kan jeg gøre det her? Hvis jeg nu gør sådan her, ikke også? Kan jeg gå den her vej? Nej. Hvordan i alverden kommer jeg derover? Kan jeg ikke gå den vej, vel? Nej. Hvad kan man gøre? Sådan der, det kunne man godt. Oh yeah. Hvad vil du gøre? Oh yeah. Oh yeah, ja tak, mand. Jeg kom så også lige til at næsten dø der. Der kommer en drabe. Der er liv her. Det er altid noget. Det vidste jeg faktisk ikke. Men det ved vi nu. Hvad er det, du vil? Nej, jeg fik trykket på E hurtigt. Eller så lige snart han skulle skudt den der. Se, han hiver mig hen, og her skulle jeg have brugt den. Han var bare alt for hurtig. Men der skulle jeg have brugt Reflect, altså E. Og så skulle jeg have brugt en Slide bagefter, for så havde jeg dræbt ham lige med det bunds. Men det var okay. Reinhawk? Nej, det hedder han ikke. Roadhawk? Ja, han er rimelig svær at komme igennem, når man bare er en Genji. Men nu skal vi se, om vi ikke kan... Få ham. Okay. Jeg skal passe lidt på her. Sådan der. Nej. Jeg er snart ved at dø. Det er slet ikke godt, det der. Ej! Jeg havde ikke reflekt. Det er bad play. Der skulle jeg bare have været løbet, fordi jeg vidste egentlig, at jeg var død. Så... Det er rimelig dårligt spillet der. Der skulle jeg tænke mig om. Det er fair nok. Vi har stadig 5 minutter igen i kampen. Så jeg tror godt, vi kan vinde den her kamp. Ej, jeg tror ikke, jeg ved. Jeg ved, vi kan vinde den her gang. Og vi har også vores power her. Så vi kunne måske slide igennem og
så få nogen, fordi jeg kan se her, at vores Reinhardt... Nå, det er det, han hedder, ja. Ikke ham den tykke. Det er Roadhog. Ja. Nu kan jeg ikke huske, hvad han hedder. Hvorfor bliver jeg i tvivl? Ej, jeg skulle have reflektet, for det så var det ham, som bare rød væk. Det er fair nok. Nu får vi hende her. Uh-oh. Nej. Hvor kom han fra? Okay, den anden skal jeg lige se, den der. Han kommer nedefra. Der, fordi jeg synes... Og så fik han kun... Ej, hvor han heldig! Der var han godt nok heldig, den lille heldige en. Ja, okay. Jeg kan godt se, hvordan eller hvor det er, det skal føre hen. Det kan jeg da godt. Jeg prøver at se den her. Nu kommer den til at blive lidt speciel, fordi så gør vi... så gør vi sådan her, og så gør vi sådan her, og så prøver vi her. De bliver så overrasket. Så tager vi den ind, og så laver vi speciel. Og så vi tager ham her. Hvor er han? Han er herinde. Nej. Ja. Nej. Ej, ikke brug den nu, søde ven. Sådan der. Og så skal vi lige hen og have... Skal vi have liv? Hvor får vi liv? Hvorfor kan vi ikke få liv? Hvor er mit liv? Jeg vil have mit liv. Jeg går i panik. Hvor er mit liv? Der var mit liv. Hey guys, jeg har fået et liv. Endelig. Not gonna happen, not gonna happen. Men det her... det er så irriterende. Nej! Okay, jeg tror, vi skal... Okay, nu tror jeg, har en idé. Kom så. Damn! Ej, jeg kunne godt have fået mere end to kills der. Jeg gik bare lidt i stress mode og troede, at den der torrent, den ikke var død. For jeg så slet ikke, der var en torrent nemlig. Okay, så det kunne vi godt have gjort lidt bedre. Jeg ved slet ikke, de havde en torbjørn. Det har de en level 7 torbjørn. Altså, det er ikke en level 7, men det er bare Isa, som er level 7. Men okay. Jeg ved slet ikke, at de havde den. Dang it. Kunne godt være igen, at vi skulle... Skifte. Det var flot, det der. Au! Okay, den var der. Damn, der er en Widowmaker. Jeg er rimelig sikker på. Men vi kan lige prøve. Skal vi prøve? Det kan godt være, det er en selvmordsmission her. Ja. Det var rimelig meget en selvmordsmission, jeg lige gik ud på. Har vi ikke noget liv hernede? Vi har noget derhenne. Hvis vi nu gør sådan her. Lad nu være. Gå nu væk med dig, mand. Okay. Gå bare op i mayhem. Det gider jeg ikke. Okay, så... Genji, ham er jeg ikke god nok til at bruge... Til det sted, så bruger vi Roadhog. Ham kan jeg lidt. Ham kan jeg lidt bedre. Han er også en tanke. Det, vi mangler her, kan jeg så fortælle. Det er teamplay. Og det er svært, når man... Når der er to Widowmakers... Okay, vi har to tanks. Vi burde faktisk have en, hvis ham der lige gad at komme ud, så ville jeg da være meget glad. Hvad mangler vi her? Den der torrent der, den er jeg ikke glad for. Kunne vi have en Bastion? Sådan der. Okay, der er en lige, der er en derhen. Så har vi en der, og en der. Fedt. Jeg gider ikke det der. Okay. Bliver hele. Der er en Bastion. Gå nu væk, Bastion. Det gider vi ikke der. Du skal væk, Torbjørn. Vi tabte. Vi vandt. Ja, nu. Du behøver ikke at skade mig, fordi vi har vundet. Så. Og nu er der lige nogen, der ringer. Det er da altid noget. Men det var, stop. Det var, hvad jeg havde for jer i dag. Jeg håber, I kunne lide det. Jeg ved godt, det er en kort video, men I må sige til, hvis I vil være med i den her slags, så giver jeg det gerne, fordi jeg synes, Overwatch er så fedt at lave. Nå, men der er ikke andet at gøre, end at sige tusind tak, fordi I har sendt med. Må I have en fantastisk dag. Comment mig. Ja tak, jeg ved godt, jeg er en mærkelig, når man stemmer på sig selv. Og jeg ved ikke engang, hvad comment det egentlig gør rigtigt. Men jeg er også ligeglad. Men I må have en fantastisk dag. Jeg håber, vi ses. Hej hej.